Okay, sind nu burde man kunne høre mig, som I kan se, har jeg ting på mig lige nu. Det her, det bliver meget besværligt, mest på grund af ledningen. Men det skal nok gå, det skal nok gå. Jeg skal lave pasta med kødsovs, så jeg skulle egentlig hente noget derovre. Og den, altså, jeg kan ikke som sådan nå, så jeg burde nok kunne tage den her af, og så hente alt, hvad jeg skal bruge, og så komme tilbage igen med det hele, okay? Så jeg tager lige det her af, og så kan I ikke sådan høre mig sådan helt vildt meget. Okay, der var det. De her skåle. Jeg vender tilbage, når jeg har fundet alle tingene. Så nu fandt jeg det hele. Jeg fandt den her til at rive løgene meget tynde. Det står der, de skal. Jeg fandt nogle skål. Jeg skal bruge et rivejern, så det fandt jeg også. Ja. Og jeg fandt en stor pande. Og jeg fandt en stor gryde. Så. Jeg ved, at jeg skal bruge det her så. Okay. Hvad står der? Hak et stort løg. Der står så, at vi skal bruge hvidløg, men det gør vi ikke. Jeg bruger ikke hvidløg i hvert fald. Og hvor mange der står kun et. Skal jeg kun bruge en teske i hvidløg? Hvordan laver man en teske hvidløg? Man hakker vel bare et lille stykke. Jeg troede, man skulle bruge et helt lidt. Altså, nu er der ikke nogen løg. Eller, hvad hedder det? Andet løg. For jeg skal ikke bruge hvidløg. Og jeg har 850 gram. I stedet for oksekød, bruger jeg kylling. Det smager godt. Det gør det faktisk. Hakket kylling. Det smager udmærket. Så vi bruger bare et løg. Jeg kan se et lille et, hvor der er en saks ind. Vi laver aftensmad. Spaghetti med kødsovs. Med løg. Ja, med løg. Med løg. Okay. Nej, du kan ikke lave noget andet. Du kan ikke smage løgn der, okay? Hvor er der en saks hen? Hvor? Der. Du kan ikke æde nuggets eller et eller andet. Nej, nej. Du skal have spaghetti med. Jeg ser, du skulle lave det uden. Nej. Nej. Der er brug for løg, okay? Du kan ikke smage det, det er lidt for lille. Vi tager det her. Vi skal lige have pillet det. Jeg skal hen og vaske det. Jeg regner med, at jeg kan nå. Oh my god. Ser det her godt ud for jer? Det gør det ikke med mig. Nej. Ikke sådan stort det. Det er for lille. Du skal ikke lade vandet rende. Min lille søster banner. Au. Det ved jeg. Jeg har en sang på hjernen, okay. Voldsomt alligevel. Jeg ved ikke, hvor den kniv er. Jeg synes ikke, jeg ved, hvor noget som helst er lige nu. Min mor er i gang med at vaske planter. Jamen, det var jo godt, det her. Nå, vi piller lige det her af. Det ser lidt krymset ud, og det gider vi ikke have. Nej, nej. Det ikke. Så. Jeg skubber det bare lige herover. Så kan vi smide det ud. Lige om lidt. Så skal jeg bare lige teknisk set til. Det lyder meget sur, når du kommer gående. Det er bare. Nå. Så skal jeg bare lige overvaske det her. Kom så, lille ledning. Følg med. Okay, jeg fik den så langt. Så skal jeg bare lige have vasket løget. Ja. Så skal vi have ledningen med igen. Godt så. Så skal jeg lige have. Haha. Det her, det går strygende. Det synes jeg i hvert fald. Så skal vi have gang i den her.
Ah. Hvad? Sådan. Det kommer til at larme lidt. Så hvis I har skruet jeres telefon lidt op, og så skru bare en smule ned. Bare, ellers så bliver det her nok rigtig højt. Jeg tror godt, den kan have det. Ja, hvorfor ikke? Det kan den sikkert godt. Swoop-ti. Altså, det er... Stop, bare stop. Det er kørt igennem, så. Løg og mig ikke. De er virkelig ikke bedste venner. Og vi skal ikke bruge den her til mere. Jo, vent, nej. Jo, vent, nej. Den, nej. Bare lige overvaske det her, og så kan jeg lige putte... Kom nu! Kom nu! Ja! Kom nu! Jeg kan næsten nå! Okay. Vent lige lidt. Så nu har jeg forstået det rigtigt. Jeg skal hakke gulerødder, og løgn, den skal lige heroppe i. Okay. Det var meningen, det skulle blive hakket i sådan små stykker. Det her, det ligner grød. Jeg skal holde op med at drejse rundt i det. Det går ondt i øjnene. Måske skulle jeg ikke have kørt det så meget. Det er nok derfor, Maja, sjovt nok, det er nok derfor, folk ikke putter så meget løg i dem. Okay, vi tager et lille et den her gang, altså et virkelig lille et. Skal vi bare skynde os at hakke det her, fordi at mine øjne, de har det ikke godt med løg. Jeg ved godt, det er lidt overdrevet, okay? Kom nu. Jeg kan ikke se noget som helst. Oh my god. Det her, det må være hakket fint nu. Og det er derfor, at det altid er mine forældre, der gør et eller andet med løg. Det er aldrig mig. Åh, puha. Nå. Okay. Så skal vi... have gulerødder. Og hvor meget skal jeg have af det? En gulerød. Okay. Den er fint. Så skal vi lige overvaske den. Jeg skulle næsten have en skål, hvor jeg smider alt skraldet i. Det bliver det nok. Jeg skal lige... skrælle den først. Det er et stykke tid siden, jeg lærte at lave den her. Jeg lærte at lave den på efterskolen. Jeg valgte, hvad vi skulle have. Altså ikke sådan spisning af det, men til noget, vi havde, der hed mad med mere, hvor vi lavede mad mandag. Onsdag og fredag. Det skal også hakkes fint. Jeg tror, det er mig, der er svag og ikke kniven. Det kan også være kniven, men altså. I doubt it. Aha. Ja, det bliver sådan. Okay. Det vil sige, at det kun er gulerødderne, der sådan set skal i og varmes. Okay. Sådan.
Og det skal i en gryde med olie i og bladselleri. Men der er ikke bladselleri i den her. Er der det i den her? Nej. Jeg henter lige min mor. Der er ikke bladselleri i noget af det her. Så vi har valgt at lade være med at putte i, fordi der er ikke nogen af os, der det er derfor, det ikke er her. Jeg tabte. Den tager jeg tit. Hvor er den? Der. Så jeg skal bare putte det her i sammen med gulerødderne. Det skal lige have resten. Og så skal jeg have olie i en spises. Okay, okay. Okay, så jeg skal bare vente på det her halvøj, så bliver det. Så går det væk. Så er det bare med at røre rundt. Jeg er lidt bange for, at der er for lidt olie. Okay, jeg skal bare lige vente på, at det her det bliver varmt. Og lige nu kommer jeg i tanke om, at det bliver nok lidt bedre at bruge den her. Så jeg skynder mig lige at gøre. Det var bedre. I stedet for at bruge den her store grød. Oh my god, jeg fik et chok. Jeg kom til at tænde den. Okay, sådan. Okay, så skal jeg have vand i den her. Og fordi at jeg skal have to af det her, det tager længst at lære. Det havde han sagt, hvis jeg kommer i tanke om. Altså. Ja. Sådan. Det var lidt dumt at putte dem alle sammen i. Jeg kom i tanke om, at vi havde sgu da spaghetti. Nå. Jamen, det er jo sådan set lidt for sent nu. Godt så. Så imens det er i gang, så kan jeg hakke det her imens. Nu har jeg lige skruet lidt højere op, fordi at det gik lidt langsomt. Sådan. Jeg skal have noget smør. Jeg mangler bare, at det her kylling her, det bliver færdig med at varme. Ja, yeah, min far tror ikke, jeg kan finde ud af det. Hvad snakker han om? Det går da helt fint. Jeg tænker, jeg bedre forstår, at det gik så langsomt da. Den kommer op på 6. Og jeg skal lige se. Så jeg venter egentlig bare på, at det her kød her, det bliver færdigt. Så når det gør, så skal jeg have det her i. Tomatpuré. Og to hakkede tomater med
basilikum og oregano i. Så lige nu venter jeg bare på det her, det bliver færdigt, og det må det gerne skynde sig at blive. Jeg skal bruge begge af dem her. Se. Så skal de her to bare hældes i.